Tanken med alt det her, det er, at, at det skal blive et produktionshus for ny cirkus og for scenekunst. Det er jo også fordi, at Odense har sådan en rivende, vildt spændende udvikling, kulturel, som vi også tænkte, det kunne være sjovt at være en del af. Vi er inviteret indenfor i Dynamo, et nyt center for nycirkus på Odense Havn. Ambitionen er at kunne blive her, så de næste 2 år skal vi jo bare fylde en masse spændende aktiviteter hernede. Vi skal lave en festival her til august for eksempel. Vi har en masse workshops, der er 10 forskellige kompagnier og artister, der kommer fra hele Europa. Tanken med det her sted er, at det her er et sted, hvor lokalerne stilles til rådighed for kunstnere, danske og internationale kunstnere, hvor de kan komme her i kortere og længere perioder og være her i byen og arbejde intensivt på at skabe deres forestillinger. Hvis man slår nycirkus op på for eksempel Wikipedia, kan man læse, at nycirkus startede i Frankrig tilbage i 80'erne som et tilbud til unge, hvor de kunne lære at jonglere, og på den måde få et alternativ til livet på gaden. Og at nycirkus er en scenekunstform, der kombinerer de klassiske cirkusdiscipliner med moderne scenisk arbejde. Nogle gange er det næsten nemmere at definere ny cirkus med alt det, det ikke er. Men hvis man siger det kort, så er det teatralt cirkus. Det at bruge cirkusteknik til at fortælle en historie eller formidle en følelse, men så kan det tage mange forskellige former. Det man sjældent ser, det er damer i G-streng og glitter og dyr. Initiativtagerne til Dynamo, Rune Wadstrøm og Gry Lambertsen, har i mange år haft base i København med deres eget nycirkuskompagni Tinkan Company, der har turneret i Skandinavien, Tyskland, England og indimellem også på Fyn, hvor de begge to kommer fra. Det var egentlig Runes idé. Rune er jo født og opvokset her. Jeg er mere sådan en tilflytter og har boet mange steder på Fyn. Og haft mit ungdom her, sådan som vred, punket teenager. Det var egentlig fordi, vi stod i København og havde et rigtig fint lille studie sammen med et stort kollektiv af forskellige kunstnere og snedker og pladeselskaber ude på noget, der hedder Prags Boulevard 43. Så blev det revet ned. Så læste vi nogle artikler om udviklingen her i Odense og syntes, det var rigtig, rigtig spændende. Det og det politiske vinde, der blæste ud af København og et fokus på andre dele af Danmark, gjorde, at vi tænkte, lad os prøve at se, hvad sker der. Hvis vi flytter til en anden by, findes der muligheder, som der ikke er her. Findes der tomme lokaler? Findes der overhovedet mennesker nok, der vil den her kunstform? Og det har været en stor succes indtil videre. Da vi var forbi en Dynamo en sen torsdag eftermiddag, var der såkaldt åben cirkustræning. Et nyt tilbud, hvor man kan komme ind fra gaden og afprøve sine evner som cirkusartist. Enten ved at hænge i en trapez, jonglere eller gå på line. Men ellers er den overordnede ambition med Dynamo at skabe en slags produktionshus for nycirkuskompagnier og andre scenekunstinitiativer, der mangler lokaler, hvor de kan udvikle nye forestillinger. Grunden til, at vi også gerne vil lave det her sted, det er, fordi der findes ikke noget sted for nycirkusartister at skabe deres forestillinger i Danmark. Der er ikke noget sted, som samler nycirkus, vidensdeling, kreativitet, altså der er ikke noget sted at træne, det findes ligesom faktisk ikke nogen sted i Danmark. Så der er en cirkusskole i København, som er fantastisk dejlig, men det er jo en skole. Der er ikke nogen sted at gå hen, når du er professionel eller udøvende. Og det er jo vores håb, at det her det kunne blive et samlingssted for de professionelle nycirkusartister i Danmark. Og så arbejder vi på hele tiden at lave og prøve at skabe mere og mere kontakt også til borgerne. Vi har startet et skoleprojekt, hvor vi lige nu har en HF-klasse 2 dage om ugen, som vi underviser hernede. En teaterlinje, men hvor vi så prøver at blande det, de laver med det fysiske for nycirkuset.
Og så har Tinkan Company også en række udadvendte aktiviteter på programmet. Såsom åben hus i Dynamo, når der er havnekulturfestival sidst i maj. En hel weekend med ny cirkusfestival i august. I am the ideal woman. I do not fall under the pressure of improvised movements. Og lige om lidt den 12. april, et gæstespil af det norsk-svenske kompagni Tander, der giver et bud på stærke kvinder i vor tid. I have the ideal pussy. Jeg kom til at opleve noget vildt og våget feministisk nysikus. Det er jo tre labre damer, der går på scenen. Der er både svingtapets og ræb og slap line. Kommer til at opleve, altså, du kommer til at grine, og så kommer du til at blive overrasket og chokeret måske, forhåbentlig. Indtil videre har Tinkan Company fået huslejefri lokaler på Odense Havn til rådighed de næste 3 år. Men der skal stadig findes midler til at betale for alt det andet, der også skal til for at udvikle en stadig ung kunstform som nycirkus i Odense og Danmark. Der skal ikke have tvivl om, hvis ikke det var fordi, at vi virkelig, virkelig brænder for det her, og vi er lige til at kaste utrolig meget tid og kræfter i det, så vil det jo slet ikke løbe rundt, som det er nu. Men vi tror på det, og vi tror, at vi kan bygge det her op over nogle år, og langsomt få rejst økonomien, så det kan drifte sig selv. Jeg synes, at det går rigtig godt. Altså, det, man kan se bag mig nu, det er jo det er folk, der kommer til åben træning. Og jeg er forbavs over, så mange der kommer, jeg er forbavs over, hvor dygtige folk er. Og det fede ved det er jo også, at folk på tværs af genre, altså parkour, dans, idræt, andre cirkusartister kommer her og mødes og leger sammen. Det er jo vildt fedt. Så jeg er optimistisk. Jeg tror på det. Og jeg er også optimistisk i forhold til de artister fra udlandet, der kontakter os, som gerne vil hertil. Der er også overraskende mange. Så jeg tror på det.